På historiskebilleder.dk har vi massevis af spændende billeder, hvor du kan hjælpe med at fortælle om billedernes historie. Her kan du bidrage med din viden om billedets motiv og placering. Ved at klikke på gennemse finder du de historiske billeder. Under billedoplysninger kan du hjælpe med at tilføje billedets manglende oplysninger, som f.eks. datering, adresse og motiv. Ved du, hvor billedet er taget, kan du flytte markøren til det rette sted. Gem derefter placeringen. Under Søg er der en billedoversigt, som du har mulighed for at ændre ud fra blandt andet sted og datering. På historiskebilleder.dk kan du herved hjælpe med at identificere ældre billeder og bidrage med at fortælle nye historier.